sige, min politiske holdning har været måske den bedst bevarede hemmelighed omkring mig i de 20 år, jeg har været i journalistik. Mange andre ting har folk fået at vide om, hvem jeg var, og hvor jeg kom fra, og hvor jeg boede og alt muligt. Men lige præcis min politiske holdning, det var nærmest en statshemmelighed. Og det var selvfølgelig med velberådet hu, fordi det er den død, som de fleste politiske journalister sørger for at bevare, så de er så rene som muligt og kan stå så uafhængigt som muligt i deres dækning. Så det er ikke så mærkeligt. Og jeg tror også, en af forklaringerne på, at jeg måske sige, først nu prøver at tage spring ind i den politiske verden, er fordi, at det er et spring, som betyder, at det er meget, meget vanskeligt at lave journalistik, fordi man netop jo har, pludselig har noget politisk farve klæbende til sig. Og det tror jeg, de fleste journalister har meget travlt med at passe på, at den farve ikke kommer til at hænge på den, for den er ikke til at vaske af igen. Men nu har Morten Lykkegaard, som mange danskere kender fra hans i alt 15 år som journalist på TV-avisen, taget springet og valgt den blå farve. Han stiller nemlig op for Venstre til Europaparlamentsvalget den 7. juni. Det var en flok venstrefolk fra Aarhus, som kontaktede ham sidste sommer og spurgte, om han ville stille op i deres kreds. Og derfor så traf jeg beslutningen sidste sommer. I virkeligheden allerede den dag, de ringede. Men så fik jeg af forskellige grunde god tid til at gå og tænke over det hen over sommeren, og inden jeg gav endelig besked. Men jeg tror faktisk, at mit valg var truffet det øjeblik, de ringede, fordi jeg kunne instinktivt mærke, at det var en forbandet god timing, de har valgt i de her aarhusianere der. Selvom springet fra journalistik og ind i politik er stort, så var det langt fra en uventet beslutning for Morten Lykkegaard. Dels har jeg altid haft en politisk basil i blodet. Altså, jeg har været politisk interesseret, siden jeg gik i skole i sin tid, for snart mange år siden. Og det vil sige, det er ikke noget, der sådan kommer til mig som et klart syn for himlen. Det har altid været der som interesse. Jeg har bare dyrket interessen gennem journalistikken. Så det var naturligt nok, at på et eller andet tidspunkt skulle jeg prøve kræfter med det. At det så bliver nu, som sagt, fordi at jeg har haft mange gode år i journalistik, og derfor så trængte det sig ikke voldsomt på. Men nu da jeg så har brugt 3 år på at være selvstændig, så er springet nemmere, fordi man i forvejen som selvstændig har taget spring væk fra journalistikken. Og det vil sige, at det er nemmere at bekende politisk kulør. Jeg mener faktisk, det er en forpligtelse et eller andet sted som samfundsborger at melde politisk kulør på et tidspunkt og blande sig i det her med at skabe et samfund. Så jeg betragter det, uden at ligefrem skal lyde alt for helligt, så betragter jeg det sådan lidt som et borgerligt ombud, altså at man på et tidspunkt som borger skal prøve, om man ikke kan hjælpe til med at gøre det til et bedre samfund. Og det er faktisk bevæggrunden. Og det er altså årsagen til, at vi den 7. juni kan finde Morten Lykkegaard på opstillingslisten over kandidater til Europaparlamentet. Han beskriver sig selv som arbejdsom. Hvis jeg først har fundet ud af, hvad jeg gerne vil, så arbejder jeg meget. Det har jeg altid gjort. Lige fra jeg var helt ung. Jeg startede relativt tidligt som journalist. Utålmodig. Jeg bliver meget hurtig, så den vil gerne have tingene rykker sig. Og jeg har vel det i virkeligheden ikke så godt, hvis det er, at tingene står for meget i stampe. Og humoristisk. Jeg kan faktisk godt lide at grine. Og ja, hvis der er altså noget at grine af. Men det er der også, når der ikke er noget at grine af, så er der alligevel noget at grine af. Ikke? Så jeg prøver sådan, og det her kan jeg mærke, det er en den måde, man overlever på i mange sammenhænge, det er, at man er i stand til at grine, både af ting, der sker, men også af sig selv i virkeligheden. Ikke? Man tager sig selv så fantastisk højtideligt.